sådan, prøv at se, hvad jeg har fået sponsoreret af aloe vera. Den her, det er med mango. Mango, ja. Den er for vild, altså den smager så godt. Og så, kom så ned i. Okay, vi lægger den der. Og så den her, jeg skal lige se, om vi kan få en ud. Den her, det er med jordbær. Den smager endnu vildere. Altså, de er virkelig gode. Det kan jeg helt klart anbefale, især hvis I også ligesom mig træner, går op i sund mad og sunde ting, så de er virkelig gode, og de fylder kroppen. Ej! Nå. Det jeg siger, det er, at de fylder kroppen med en masse gode indholdsstoffer. Dog er der lidt sukker i, som jeg ikke går ind for, det ved I. Men det er kun 7,5 gram sukker i, så det er ingenting. Og hjernen skal jo også have lidt sukker for at kunne arbejde. Jeg er lige kommet hjem. Jeg har fået noget at spise. Jeg har været til jobsamtale. Jeg har været i Elgiganten for at klage i forhold til mit sportsur. Det virkede ikke sådan, som det skulle. Og så har jeg fået mit headset tilbage. Ja, fordi det var til operation, skulle jeg til at sige, til reparation. Og de har kraftedme givet mig et helt nyt par. Det var fordi, at i den ene højtaler, eller den ene hørebøf, der kunne jeg intet høre, så jeg var sådan, fuck no, det må ikke være i stykker. Og så gik jeg ind med det, og så, ja. Og det er i forhold til med mit ur, det var fordi, den, hver gang jeg trænede, så sagde den sådan, tryk OK for at nulstille, og så kunne jeg aldrig se mit præcise antal kalorieforbrænding. Så, ja. Så skal jeg faktisk egentlig til Kolding nu, fordi jeg skal hen til min mor, min farfar og min søster, og så skal vi til Køge. I har jo allerede set Rosa, fordi I har jo set en af de andre videoer, jeg har lavet, men glæder jeg til at se hende nu, fordi nu er hun jo blevet større og mere legesyg, og det er også helt underligt, hvordan altså, hun skal væk fra sin hundemor og sin søskende. Jeg hader at tage hunde fra deres familie, men nu er vi dens nye familie. Det samme kommer det til at være, når det er, jeg skal hente Sigurd, så er jeg bare sådan. Men jeg glæder mig så meget til at hente Sigurd. Der er seriøst under en måned tilbage. I går var der en måned, og jeg var sådan helt, kom nu Sigurd, kom nu! Nå, ja, det var egentlig bare det, jeg ville sige. Nu skal jeg skynde mig til Kolding, så vi ses derhenne. Oh, og by the way, look at this. Kan I se det? I elsker Milky Way, gør I ikke? Altså slik. Ja, det gør jeg også. Og så tænker jeg, nu prøver jeg på proteinbar. Er der jo helt kanonje, det smager godt. Og så en anden en, I gør. Det er den her. Ja, I tænker, det er en Snickers. Nej. Der blev du skuffet. Det er en Snickers proteinbar. Så jeg ved ikke om du helt om du blev skuffet, om du blev glad, fordi du er glad fordi at du kan spise den med god samvittighed, eller keder det fordi at det ikke er en ægte. I kan få dem her ret billigt ved at bruge min kode, som kommer til at stå her. Okay, så jeg er faktisk på vej mod Kolding nu, og det er jeg skal lige skifte gear. Og det er sindssygt godt vejr, så jeg bliver nødt til at bruge solbriller. Og jeg ved godt, hvorfor det er godt vejr, fordi min coach, han har fødselsdag! Tillykke, Jonas! Du ser nok først den her om et par lange dage efter, fordi jeg er så dårlig til at få redigeret, altså det er helt vildt. Og jeg ved godt, jeg har så mange videoer, jeg gerne vil lave til jer, som jeg også har lavet, ikke? Men det er bare, fordi jeg er så dårlig til at få dem redigeret, og jeg ved godt, jeg skal være bedre til det, så det behøver jeg ikke at sige. Så er vi på vej. Jeg ved ikke, hvad mit hår det ligner i dag, så. Jeg stod bare op, så lignede det bare Shakira, Shakira. Oh, baby, when you talk like that. Det der, det er fuglerede. Nej. Kun øverst. Okay, jeg kan heller ikke gøre sådan her med mine hænder. Nej, det kan jeg godt se bagved. Hvor jeg hader sådan nogle toiletter. Det er Ej mor, man kan høre, hvis man skider brug, ikke tager bukserne af. Jeg filmer. Okay. Hvorfor har du taget en blomst med? Som tak, fordi at Rosa skal være her. Hun snakker på den der måde, som når hun snakker på Snapchat. Ja, det kan jeg da godt. Oh, that's cute.
Så er vi sgu i Køge, mand. Hej, Rosa. Den her. Hallo, Rosa. Hej, Rosa. Nå. Når du vil op. Vil du op? Hun er så glad for, at hun kommer. Nå, hun er så sød. Ja, hun er der. Ja. Hvad kan du snuse? Er det ikke helt mærkeligt, at vi begynder nu? Rosa. Altså, for mit vedkommende, der er det jo det værste. Ja, fordi vi egentlig har været meget sammen med dem i går. Jo, og så især med Rosa. Ja, du er sjov. Nå. Hej, lille mus. Ja, det, altså vil sige, det er det der, altså det, hun er den værste af dem, faktisk, at slippe af. Ikke? Nå, Rosa. Han kravler lige op i armen, og så, altså I kan nok godt regne med, at hun vil blive til den højeste tid. Ja, Rosa, ja. Rosa, vi får. Jeg kigger så tilbage, og men det er lidt nummer. Hej, hej. Så. Din bandit også. Au, nu bider du mig. Rosa. Min. Au, Rosa. Au. Hvad var det ikke, hvis din søster? Nej. Au, mor. Hun har små valpetænder. Ja, det har de. Jeg synes faktisk, at jeg bedre lide, når det står. Åh, mit år. Nej, det er ikke noget bedre. Rosa. Det er Rosa, det her. Er du glad for hende, mor? Ja. Og en chik mave. Chik mave. Hej, Rosa. Rosa. Hej, Rosa. Hvad er det, Hanna? Ja, du er fint. Okay. Nej, det var hver gang. Det er små lige ud og tjekke op på det. Og nej, altså. Det fik jeg. Rosa? Ej, du er lille i forhold til Bella. Ej. Hvor er din nutte? Den der lille numse der. Hvor er din nutte? Og så er din nutte. Hej, Rosa, prøv at se. Nej. Nej, hvor er du fint. Look at this. Oh god, det er min. Ej, det er gave fra din stund. Ej, hun åbner den. Ej, det er seriøst for sødt, det der. Hun åbner den. Ej, nu skal vi passe på, hun ikke spiser det. Hej. Her, Rosa. Her. Kan så åbne den. Åbne. Ja, åbne. Okay, klokken den er sådan 12:30 om natten, og jeg lige kom hjem fra træning. Som I nok ved, så har det været en sindssyg vild lang dag. Altså, skole, jobsamtale, Kolding, Køge, hund, Kolding, pizza, hjem, træne, hjem. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Min mor blev så glad. Min mor og hendes kæreste blev så glad for deres nye valp, Rosa. Så nu kan jeg ikke vente med at hente Sigurd om under en måned. Det er så surrealistisk. Og alt det, de gjorde, og alt det, jeg så og observerede med Rosa, det har jeg bare lært til, når jeg selv skal hente Sigurd. Og ja, det bliver bare det fedeste. Men tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det i forvejen. Og så følg mig på de sociale medier. De vil være linket nede i beskrivelsesboksen. Så hej hej!